Hej. I denne video vil jeg vise jer, hvordan I kan installere softwaren Finwood. Finwood er et bjælkeberegningsprogram, der beregner i træprofiler. Og programmet er, kan hentes på MetsaWoods hjemmeside. I går ind på www.metsawood.com/dk og trykker på genvejen Finwood. Det næste I så gør, det er at I opretter jer som bruger og trykker således på registrer her. I indtaster de givne data og I vælger selv en registreringskode og trykker på send. Jeg har allerede oprettet mig som bruger, så jeg kan logge ind nu. Og downloader Finwood software. Accepterer licensaftalen og trykker på download. Når programmet er downloadet, starter jeg installationen. Trykker næste og accepterer licensaftalen. Og jeg bibeholder den angivne destinationsmappe. Trykker næste og trykker næste. Og trykker udfør. Det var første del af installationen. Nu har jeg så genvejen på mit skrivebord. For at programmet kan starte, skal jeg have et password, og det får jeg ved at tage en kopi af kodenummeret. Går tilbage på MetsaWoods hjemmeside og er nu logget på samme sted som jeg downloadede softwaredelen. Jeg går ned og paster mit kodeord ind i feltet nederst og trykker på send, og så modtager du en mail på fra MetsaWood. Vær lidt tålmodigt her, ikke trykke flere gange, for I får en mail i løbet af ganske kort tid. Umiddelbart ser det ud som om der ikke sker noget, men der går cirka 10-20 sekunder, så modtager I en mail, og den har jeg så allerede nu i min indbakke. Password til Finwood, og der kan jeg tage koden. Går tilbage og paster password ind i passwordfeltet og klikker OK. Og så kører programmet.